smoke weed. So what? We smoke weed. Smoke weed eller don't sleep. And we don't care who sees. So what? We go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Living young and wild and free. Yay! Han træt her. Hvad smager jeg af? Af Mike. Du slikkede mig i øjet, Kasper. Ej. Ej, Nej, det er ubehageligt. Kom nu, Fassa. Hende der ser bare ordentligt bange. Fassa, kom nu. Så var det dig. Så var det dig. Ved jeg tage en far. Vi kan huske. Så var vi gå out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Og Amalie. Det er der var. Amalie. Amalie. Ej, det klør lige lidt. Kør lidt i dit Ubehageligt. Det var altid godt. Nej. Nej. Okay, prøv lige at filme, at du filmer. Nej, jeg vil ikke slikke dig derinde. Nej. Sasha, gør det lige. Slik om lige derinde. Dit øje! Hvor er klar? Kasper, du har altså også slikket mig i udkanten af øjet. Du ramte herude, mand. Jeg har tænkt på, hvordan tunge har været. Det har jeg ikke lyst til. Hvorfor har jeg ikke lyst til det, Kasper? Det ligner vi med sådan et 10-program, mig. Top dollar, det er hyggeligt, det Og her. jeg kommer bare ind og sådan rigtig... Nej. Så, kom. Nej, man kan prøve at se det 10-program med os, du kan du ikke se det? Jo. Jeg føler mig her udenfor her. Hvad er det for et program, vi har? Er det et dyreprogram? Klip. Man kan godt smage på dine fingre egentlig. På sådan en lille smule. Det er ubehageligt. Jeg kan virkelig ikke lide den. Nej. Ej, det er 100. Ej. Ej, Kasper, ikke længere ind i munden. Nej, okay. Jo, jeg kan deep throat det. Prøv at give hende... Nej, okay, det er Ole. Lad mig lige. Prøv at give hans fingre et blowjob. Du kan ikke finde ud af deep throat det. Jeg kan godt, så jeg må ikke lige prøve deep throat dine fingre. Jo. Jeg har jo ikke lige så lange fingre som dig. Du smager underligt på fingrene. Ej, hvor er det ulækkert. Hvorfor kan du det? Det kan jeg også. Kom en finger. Og den er længst. Den her. Den her længst. Au. Kasper, det der. Au. Jeg er i gang med at se sur ud. Jeg går ikke dine fingre ind i munden. Prøv at se. Okay, du er virkelig vild til at deep throat. Har du nogen flagermus i hulen? Ja, vi har nogle flagermus i hulen. Men hvad for en hule? Hvilken hul? Kasper, jeg har helt fået i øret. Ej, det er altså okay sjovt at se på os selv. Ja. Det er som om vi laver et eller andet tv-program. Okay, vi laver et dyreprogram. Han er sur på halsen. Nu skal I høre om dyr, simpelthen. Ja, fordi det er mig, Mike og Kaspers dyreprogram. Ja, og vi er mig,
Jeg er Mike. Det er en næsebjørn. Og det er den, vi skal høre om i dag, Det er en faktisk. næsebjørn. Er det næsebjørn? Ja, det er en næsebjørn, og det er den, vi skal høre om i dag. Det er Kasper. Det er et hankønsvæsen, og det kan man se. Ligner Kasper. Det kan man se, fordi hvis ikke de har sorte tude, så er de lyserøde tude, og det er hvis de er kvinder. Så er de skrigende pink, deres tude. Har du lige et billede mere? Ja, det der, det er perfekt. det er Og så kan I se på halen, ikke? At den er sådan lidt mere stivagtig, og så har den et lidt større stykke ude for enden, som går ud. Det ligner lidt en penis faktisk, hvis det altså er penis. Og som sagt, den er også helt lyserød, ligesom dens næse. Ja. Hvis det er Så en kan det penis. få noget at sige, Mike. Jamen det er rigtigt. Det er jo herre ulækker. Ja, men sådan er naturen skabt. Og sådan er det bare. Hvorfor er du så ikke helt lyserød? Og nu skal vi se mig røre ved Mikes pik. Fordi ja, fordi det kan, den gør ikke ondt. Ja, og det er dejligt. Ja, og det er skønt. Og Sasha sidder der omme bagved og lige giver et thumbs up der, og hun kan også godt lide det, kan jeg se, ja. Og det er Kasper og Mikes dyreprogram. Ja, det er Kasper Med peniser. Ja, og det dyreprogrammet går ud på, det er faktisk ikke et decideret dyreprogram. Og det er Sasha. Man det er hører Sasha. bare ting Det er en Sasha. om peniser. Den er meget aggressiv af natur og kan godt lide at give træller. Ja, og hun minder også lidt om en penis. Den er meget sky. Men kan jeg minde om Men jeg kan penis? godt lide tissemand. Fordi at sådan, Den elsker når du får tissemand. blod ud i kroppen, så bliver du sådan helt stiv. Selvom at det burde normalt være omvendt. Meget aggressiv. Det er en æbe. Det ligner lidt en abe. Det er en æbe. Det ligner lidt en abe. Det er en æbe. Ej, Prøv har du at lige se. store øjenbryn, Mike? Ej, du skal blive det. Ja, jeg ved det godt. Det er lidt tråbt, ikke? Er vores Det ser program meget slut nu? spøjst ud. Er programmet slut nu? Kasper, du ser her koncentreret ud. Det er jeg ikke. Nu er den tilbage. Farvel.